Mit navn, det er Shorty. Lige meget hvad jeg til, eller lige meget hvad jeg gør, så kommer jeg for sent. Jeg kommer altid for sent i skole. Altid. Det er 99% af min tid kommer jeg for sent i skole. Det kunne også have noget at gøre med den fucking lortehøne, der bor bag ved den her skråvæg. Den vækker mig hver morgen klokken 4, og jeg kan fandme ikke sove på grund af den. Kun den! Ellers så går jeg fandme selv over bare plukker den i hovedet og lægger den på deres veranda. Nu bliver det måske lidt for voldeligt. Next! Jeg hader Snapchat. Jeg sender altid min snaps til de forkerte personer. Embarrassing. Jeg elsker at spille computer! I love it. Jeg spiller eksempel World of Warcraft, og jeg spiller Counter-Strike Go, and many other things. Når det er mig, der owner, så er det bare fordi jeg er bad, jeg er bare god. Men når det er den, der owner, så er det bare fordi de ikke har noget liv. Morale er godt. Dobbeltmorale er dobbelt så godt. Jeg hader at fremlægge. Prøv at høre her. Jeg kan sagtens lave en kæmpe scene nede i Netto. Og jeg kan sagtens stå på en teaterscene og spille fuldstændig tåbeligt. Og jeg kan give min lærer en skideball foran hele klassen. Men jeg kan ikke fremlægge. Jeg går fuldstændig spåner. Jeg bliver sådan helt... Og så er det ligesom det plejer. At jeg står lige der en kæmpe idiot, og min klasse griner af mig. Jeg er 14 år gammel. Jeg elsker Oreos. Jeg har et crush på Oreos. Jeg elsker mælk. Vi snakker om Oreo dyppet i mælk. Det er helt sindssygt så dårligt til matematik. Inde i mit hoved, der giver 2 + 2 5. Og på mine fingre giver 4 + 4 10. Jeg elsker gys. Og jeg har set næsten alle gyserfilm på Netflix. Det var 10 ting om mig. Jeg håber, I nød videoen. Hvis I gjorde, så smid et like. Smid et subscribe. Do what you wanna do. Eat some Oreos. Vi ses i næste video.